Det er jo en succes, hvis altså. man har lavet sådan noget som... Hvis man har været heldig og komme med til at lave sådan noget som superstrengteorien. Nu er det ikke så meget at det superelement i det, men, men altså strengteorien. Og der var det jo, at, at strengteorien, den blev i virkeligheden. Starten til det kom i virkeligheden fra Venetiano, der fandt en, en øh, formel, øh, øh, som skulle fortælle, hvordan pimesoner øh, spredes mod hinanden. Øh, sådan, øh, at de var beskrevet ved en formel, som egentlig var så simpel matematisk, at den, den var opkaldt efter... En, en blind matematiker langt tilbage, Eulers, øh, beta og ellers beta-funktion. Og den øh, formel, den, øh, den vagte stor opsigt, og den arbejdede Kåber og jeg på at generalisere, og så øh, øh, siden fandt jeg så ud af, at, at den var en øh, streng i virkeligheden. Det vidste Veneziano ikke, men øh, vi fik så øh, fundet ud af altså det, det var så uafhængigt af nambu og susken, men øh, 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 jeg, jeg fandt ud af som altså, det første at øh, det var en strengteori at det var spredning af strenge som om disse pimesoner var strenge Pimesonerne, det er sådan nogle partikler der kommer mange af ud når man for eksempel skyder protoner mod protoner så kommer der en masse forskellige partikler ud som hedder hadroner. Og den mest almindelige af dem, der kommer ud, er i virkeligheden pimesonen. Og, og det var sådan nogle pimesons og så var der også en omega -meson involveret, som Veneziano lavede sin model for, som kaldtes duale modeller eller Veneziano modeller. Men ellers kan men det er selvfølgelig en succes også, altså sådan noget som, øh, som denne Nielsen-Olesen vortex eller Anu-streng, fordi den i virkeligheden blev opfundet af abrikoser og men den relativistiske version. Det var, det var egentlig lidt inspireret af, at vi ville lave en model for strenge øh, ved hjælp af nogle felter og sådan noget. Og, og, og det, øh, det er også en interessant ting der er kommet ud. Men nu jagter du den store succes, simpelthen teorien om alt. Ja, det er jo forsøg på at lave teorien for alt, vi, vi har. Men faktisk er det jo gået sådan, at efter vores uh, uh, laven af strengteori, uh, så er den blevet... Uh, uh, så er, den blevet, så er det kommet den idé frem, at man vil bruge den som en teori for alt. Det var egentlig ikke der, det startede. Men nu håber man på at gøre det som en teori for alt. Og det er en, en, en gren, der, en, en, en der undersøges meget. Og nu, når LHC skal starte, når den store maskine nede i Genève nu lige er startet øh, for kort tid siden, øh, så håber man ved hjælp af den at mm, finde øh, nogle tegn på, om denne superstrangteori er rigtig eller forkert. Og, og det ville være øh, interessant. Øh, det, det er jo selvfølgelig klart. Nu skal man se, er der tegn på det. Men lige fra at finde det er umuligt, for de skal være så små, at dem kan man slet ikke øh, få øh, set direkte i, i den maskine. Man kan ikke se, at det er en streng direkte, men man vil kunne indirekte se nogle tegn på det. Og, og navnlig er det, man vil indirekte kunne se, det er, at øh, det element i strengteorien, der, der gør, at man kalder det en superstrengteori, eller den version, som kaldes en superstrengteori, den har det element i sig, at til hver partikel, som man har, og partiklen er altså nu en tilstand af en streng, så til hver sådan en tilstand, så findes der en tilsvarende en under en supersymmetri, som er øh, som en partner til den. Altså hvis man har. Der er i virkeligheden en klassifikation af partiklerne i bosoner og fermioner. Og, og, og den, hvis vi har en boson, så skal den partikel, der svarer til den, være en fermioner omvendt. Så det er lidt sådan ligesom i ægteskaber, en han og en hun skal være parret. Og, og, de der partnere til partiklerne, dem håber man, at man vil finde, og at de vil sprøjte ud af LHC inden øh, øh, ret længe. Øh, hvis de altså er der. Det kan også være, at de er så tunge, at de ikke er dem, så lærer man det. Øh, men, men det er noget, man, man håber på at, at, at få noget at vide om. Nu skal man... Der går lidt tid, fordi det er jo... Øh, man skal køre med ret høj intensitet og sådan. Men det skulle nu nok være noget, man snart kan finde ud af. Men du har tidligere lavet din egen KNO-scaling som havde noget med at at, at påvist de samme ting hvor hvor, hvor, du, hvor det ikke blev påvist. Nej, men det var ikke det samme, altså æ, en ting som æ, Koba, min vejleder og, og jeg selv som N I K N O og så Paul Olesen, æ, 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 som Ode som, æ, som også er på Institutet. Instituttet, æ, æ, vi lavet en, en forudsigelse, kan man sige, af, hvordan fordelingen af antallet af partikler skal variere med energien. Ja, så det er jo ikke overraskende, at hvis man skyder protoner mod hinanden med større og større energi, så kommer der flere og flere stumper ud. Og stumperne kunne for eksempel være disse pimesoner, eller det kunne være andre øh, partikler, k-partikler, protoner selv, osv. Øh, og så og, videre. Og der kommer ikke lige mange hver gang, så nogle gange kommer der et antal inden, og et andet gang et andet antal. Øh, og, øh, og så øh, har man, kan man let lave kurver over, hvor mange kommer der nu ud af den ene antal og det næste antal, og så øh, Hvor mange begivenheder, hvor mange Øh, blandt kollisionerne øh, har netop otte partikler, og hvor mange har netop 10 partikler, eller hvad det nu kan være. Og, øh, øh, og så kan man spørge, hvis jeg nu vidste, det vi ved en energi af protonerne, når jeg så skruer op for energien, hvordan øh, bliver det så ved den næste energi? Og der havde vi så en relation, der hedder knu skæling om hvordan man transformerer fra den ene til den anden. Og, øh, og det gik også meget godt i begyndelsen, men, men der har allerede været en accelerator, hvor man har fået så høj energi, at det gik ikke så godt alligevel. Og, og, og derfor er den allerede så sy død som et øh, gyldigt princip, men du kan jo drømme om at lave lidt om på den. Øh, og, men, men i hvert fald er det en af de første ting, man kan tjekke ved den nye maskine, det er ligesom at måle, hvor hvor mange partikler kommer der ud. Man kan ikke måle dem alle sammen, fordi der er nogen, der løber ud i samme retning øh, øh, som de partikler, der kommer ind, og de skal have et, et tomt rør, et vakuumrør, i hvilken de kan løbe, og, og så, kan man, så er der grænser for, hvor tæt man kan sætte sine tællere ned og tælle, hvis der kommer en lige ved siden af. Men øh, bortset fra det, så kan man godt få et skøn over, hvor mange partikler der er, og hvordan antallet varierer, og sådan noget. Og det er netop noget af det første, man vil gøre, fordi det er netop noget af det, man ikke behøver så forfærdelig mange protoner, der støder mod hinanden til at se, fordi det er mere, når man vil lave sådan eksotiske partikler, som partner ifølge supersymmetrien, som skulle eksistere ifølge strengteorien, eller Higgs-partiklen, som er en af dem, man virkelig venter at finde. Så skal man have en masse begivenheder, fordi det kun er i meget få begivenheder, man finder dem. Men alle begivenhederne har jo et eller andet antal partikler, så der kan man jo få en fordeling af antallet af partikler ret hurtigt. Så det er noget af det første, man kan øh, kigge på. Det ser ud til efter beregningerne, at der måske er lidt for mange partikler. Øh, i forhold til, hvad computersimuleringerne ville vente. Men nu skal vi se, hvordan det går. Ja. Hvad forventer du selv? Ja, jeg forventer altså, mine egne øh, teorier, som, som jeg nu tror mere på, og som ikke er superstreng, selvom øh, superstrengen jo altså er, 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 er min søn, så at sige. Øh, den, øh, øh, mine egne øh, forventninger, det er egentlig, at man ikke finder så forfærdelig meget nyt ved LHC, ved Large Hadron Collider, hedder maskinen. Øh, øh, men at øh, den model, man har i øjeblikket, som hedder standardmodellen, vil i stort omfang vise sig at være rigtig. Og, og, og det er i, I virkeligheden lidt sådan, øh, nogen vil betragte det lidt trist, et slags øh, Rosner-Bjørken-Marit, øh, øh, fordi det er jo ikke så spændende. Men der må jeg nu sige, at vi har en bundet tilstand, vi håber, man vil finde. Så vi har en bundet tilstand, øh, bundet af en hel masse kvark af den type, der hedder topkvak. Det er, en, det er den tungeste af kvarkene. Og kvarkene det er sådan nogle partikler. De letteste af kvakene hedder opkvak og downkvark, Og de findes inde i protonerne og neutronerne, som findes inde i kernerne, som findes inde i atomerne. Så dem er vi sådan set, det er noget af det, vi er bygget op af. Men så findes der nogle tungere kvark? som man stort set kun har fundet i højenergifysikernes apparater eller målinger. Og den tungeste af dem alle sammen, den hedder topkvarken. Og øh, den blev fundet i øh, Fermi-laboratoriet i, øh, øh, i USA, i Chicago. Og øh, derfor er det i virkeligheden, at i disse dage så. Øh, venter man at finde den første europæiske topquark, fordi den har ikke været produceret før i Europa. Men, men det må ske næsten i dette øjeblik. Fordi der skal produceres topquark, øh, Så det sker næsten nu. Men Holger, teorien om alt, hvis man finder den, hvad skal højenergifysikere som dig så lave bagefter? Ja, nu vil der jo være meget... Altså, hvis man har teorien, så er der jo meget at regne på. Altså, der er meget at finde ud af. Og der er jo en lang vej også fra at, at kende teorien i princippet, og så komme til at, at finde ud af, hvad man så virkelig ser. Og... Øh, men, men det er selvfølgelig... Øh, altså, man skal jo også efterprøve den. Og så er der jo også, hvis man først havde teorien, så ville man jo vide, hvad man kunne tænkes at få ud af den. Og så ville man... Eh, ligesom kunne eh, gå efter det og sige, ah, nu skal vi netop bygge sådan en maskine, og så kan vi lave et eller andet, en eller anden ny partikel, som vi ikke har vidst eksisterede før måske, eh, og, og som måske netop ville være nyttig. Så det er jo klart, der, der er jo meget større chancer for at få noget ud af, hvis du har teorien, så det er jo hyre nyttigt, hvis vi får teorien, for så kan du eh, bruge den til at, og fortælle om, hvad du vil vente og, og finde ud af forskellige ting, du kan lave. Du kan måske lige frem finde frem til, hvordan vi laver vi netop en partikel, der kan bruges til at gå ind i jorden og undersøge, hvad der er, eller noget andet. Kan du pege på nogle teorier, der har gjort en forskel, hvor du kan sige, det var sørme godt, at den teori blev, blev lavet? Åh, oh, jamen det er jo altså, der er jo så utroligt hvad øh, hvad øh, da vi bruger alle disse elektriske og magnetiske øh, ting, og de er jo baseret også på øh, teorier, som står bag Maxwell-ligningerne. Altså vi har øh, vi har induktionsstrømme til at lave dynamo, og vi har øh, masser af af ting, der er. Det er næsten sådan, at, at det meste af det, vi, vi har i det moderne dagligdag, det, det er baseret i den grad på, øh, øh, på øh, at bruge øh, elementer af fysikken, som er blevet udviklet, og som man rigtig forstår øh, teoretisk i dag, og som man, hvor man hele tiden bruger teorien til at lave det. Altså alle disse ting du bruger omslag og du bruger der, der er så mange øh, teorier bag øh, bare det i sidder og og optager øh, optager billeder her og, og, og så videre ikke sandt? og øh, og der så der er enorme anvendelsesmuligheder Ikke sandt? der det, er virkelig, det bliver virkelig øh, brugt øh, Øh, meget kraftig. Mm. Også disse fundamentale teorier, som, som ligger øh, nu i øh, Maxwell-ligninger og så videre. Og alt det, man regner ud fra kvantemekanikken, kan man regne på kemien. Og, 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 og der er, det, det er virkelig øh, mange ting, der, der bruges af at forstå de der ting. Uh. Så kan man måske spørge om, hvor meget man øh, får ud af selve og højenergifysikken. Og, og, og der er man en lille smule handicappet ved, at, at, at det er ret dyre at bygge de acceleratorer. Så, så selvom du kan helbrede patienter med øh, med at, at sende øh, øh, stråler, som du laver på den måde ind i dem, øh, så, så er det jo en... En, en dyr måde mange gange øh, nemmere at bruge, nogle simplere, men, men det bruges altså sådan noget også. Så det bruges også i, i medicinen, og øh, et eksempel på en anvendelse sådan lidt øh, specielt, men som er højenergifysikken, det er, at man har øh, undersøgt øh, kammerne i pyramiden ved at sende ved, jeg tror ikke engang, man sendte dem, jeg tror bare, man brugte de mypartikler, der kommer i den kosmiske stråling naturligt, og så måler, at de går ind på den ene side af pyramiden og kommer ud på den anden, og, og så kan man så ved at, og, og lave detaljeret analyse af det, finde ud af, om der ligger et hemmeligt kammer inde i midten. Og, og på lignende måde kunne man bruge højenergipartiklerne til at undersøge jorden. Jeg tror, man med neutrinoer kan sådan ligesom skæmte jordens kerne, men så kunne man jo også efterhånden se andre detaljer. Når man nu ved så meget om de her teorier, og hvordan de har indflydelse på vores verden, og at det er faktisk et udtømmeligt område, kan man så ikke godt blive lidt frustreret over, at, at vi kun er her på jorden et begrænset stykke tid? Jo, det er jo rigtigt. Øh, nu kommer der jo måske andre efter, som kan gøre det bedre. Øh, men det er rigtigt, altså, det kan man jo godt være frustreret over. Det kan man være frustreret over alligevel. Altså. <laughs> der sker jo alligevel, der er jo sket meget fremskridt bare i den tid, jeg har levet. Der er jo kommet masser af fremskridt i teorien, altså. Alt det der, at der er kvark inde i, inde i protoner og neutroner og hadronerne, det er jo udviklet i, i, i min levetid, og det var nærmest sådan, at i, den dengang, jeg var student, ikke, der kiggede? Ja, man kiggede, og det her gør man stadigvæk, ikke, sant? man kiggede efter kvarkene. Der var en kvarkmodel, man var vi udvikle, at partikler som protoner var sammensat af tre kvark. Og så, nu om dagen siger vi, de holdt sammen af gluoner, men altså, der var tre kvark i, i hvert fald. Og, øh, men der var den svaghed ved kvarkmodellen, at man fandt aldrig kvarkene, man kiggede faktisk efter dem, og de skulle have en tredjedel af den elementarladning, man altid finder et helt antal af. Og man fandt aldrig de der med tredjedelen. Så det vil sige, at kvarkene øh, skal, skal, lade være med at være der øh, som fri kvark, men øh, øh, de er der. Så det var sådan en teori, der er udviklet, og det er i hvert fald én ting, der er udviklet, at man nu efterhånden tror, at computerne forstår, at øh, denne her, øh, disse her kvark holdes fængslet af af gluoner, og, og det er udviklet i, i min tid, og også hele begrebet med disse gluoner er kommet frem, mens jeg har været øh, fysiker efter jeg fik min eksamen og sådan noget. Så, øh, så der er sket øh, meget store fremskridt i, i, i årene, og nu lige LHC er kommet i gang. Nu kan vi vente, at der kommer en vigtig, mægtig boost i, hvad der øh, bliver lavet. Hvis du kunne rejse frem og tilbage i tiden, vil du så helst rejse tilbage for at se, hvordan verden så ud før? Eller vil du helst rejse langt ud i fremtiden for at se, hvad de her ting har afstedkommet? Ja, det kan da godt være, det sidste kunne være interessant øh, øh, at gøre. Altså at rejse tilbage i tiden, der har vi jo alligevel mere information om det tilbage i tiden. Fordi der har vi jo alligevel nogle historiske oplysninger. Og vi ved jo i virkeligheden, og hvis vi har kræfter til at læse det, så kan vi vide endnu mere om, hvordan øh, videnskaben og for så vidt alt muligt andet udviklede sig, og hvordan man så på det i, i, i gamle dage. Og, og, og det er jo selvfølgelig en interessant ting at lære noget af, af den historie, øh, hvordan der har været forskellige fejlspor, øh, den berømte flogiston og, og, og sådan noget. Det kan jo være, at jeg forestiller mig, at superstrengen kunne være et lille spor af lignende type som flogiston, men det er jo meget spændende, som vi får meget snart at vide.